Når vi bliver i tingene, så sker der det, at vi siger, nå, jamen, vi skal også løse det her. Det nye billede er jo bare her. Det er bare det nye billede. Hvordan er det ikke? Og vi, så. Nå, sådan. Det kan vi da godt. Vi kan forstå at arbejde med. Så det er meget sjovt. Og når vi bevæger os rundt. Fordi det er, når vi bevæger os rundt, så skal også bevæge det. Bare for det. Fordi når vi er i bevægelse, så giver det sådan en, Det er et ressourcesprogsvar på dig, på dig som menneske. Så hvis de kommer hen, og der kommer en af vores hunde,